amici e poi chissà, poi non basta mai, tante cose da dirsi e baciarsi e capirsi e stringersi, poi non basta. Det er et hjerteanliggende for mig at have brudestudiet. At kunne gøre det specielle for de piger, som kommer til mig. Selvfølgelig kan man sige, at der er indimellem nogen, der bliver misforstået. Altså du misforstår måske deres attityder. Så vil det være hele livet. Du kan ikke stå alle mennesker tilfreds, men du kan gøre et forsøg. Og i og med at du gør et forsøg, og et helhjertet forsøg, så lykkes tingene også. Og sådan er det faktisk i livet.